Hvis den her video får 5.000 likes, så vil jeg filme sådan her video bare med min mor i stedet for. Ja, men ligeglad, jeg er ligeglad. De har selv, de skal selv rydde op her. Skal I bare små hurtigt? Nej, ikke! Du skal tage bare bare under til bare den bag. Jeg er svær på alle kajer. Kom, gør det. Okay, det kan. Kig på den. Du ved, hvor er det, siger det. I hold! Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Det er faktisk meget sjældent at lave sådan en her vildt opstillet video. Altså, prøv lige at se, jeg har skrevet numre 1, 2, 3, 4, 5, hele vejen på 10, okay? Men i hvert fald, i dag her video har jeg min storebror med. Igen. Igen. Han er med i alle mine videoer, jeg har aldrig set, ikke? Nå, slap af. Jeg ved ikke, om man kender den der challenge, som hedder Eat It or Wear It Challenge. Spis det eller tag det på, oversat til dansk. Der er 10 numre i den her, og der er 10 numre her også. Så hvis der man trækker et nummer, hvis man nu trækker nummer 3, så skal vi så spise 3'eren, eller hvis der man ikke kan spise det, som 3'eren indeholder af et produkt, så skal modstanderen putte det på personens ansigt. Forstår I det? Hvad for noget? Du har taget kattemad, hundemad? Okay, som I kan se her, jeg ved ikke hvad det her er. Det her det er teriyaki marinade, jeg ved ikke hvad det er. Det her det er, jeg købte fra en arabisk grønhandler. Bosh, ayvar, var det tyrkisk det her? Oh my god. Det her, det er lasera. Hvad er det her for noget? Det ligner sådan en sperm. Det er mayo, tror jeg. Nå, det er mayonnaise. Så der er æg, kattemad, hundemad, nutella og mel. Vi har lagt 2 spørgsmålstegn i den her. Og det spørgsmålstegn betyder, at man ligesom er fredet, og man ikke behøves at... Man er fredet fra den parsermoni. Han tror, at peber der er sol, så du ved. Wow. Skal vi begynde? Okay, du starter. Jeg gider ikke starte. Skal jeg starte? Sluk øjnene og kig. Sluk på at kigge sådan der. Hvorfor sidder den der også? Hvis du får spørgsmålstegn nu, ikke, så går jeg også. Okay. Jeg fik nummer 5. Hvad er det? 1, 2, 3. Det er et æg. Oh my god, jeg kan ikke se. Det er ikke slemt, mand. Det er rot æg. Det er lidt meget kig på de her 200. Det er bare umuligt. Flæk, der skal du tygge det. Okay, så jeg skal sluge det her æg. jeg kan ikke engang kunne. Hvad er det på hovedet så? Nej, æg på hovedet. Skal jeg tage det på hovedet, eller skal jeg spise det? Spis det bare. Hvis du kan spise, hvad så? Så skal du stadig på hovedet. Hvis han ikke kan spise ægget, eller tygge på det, så skal han have det på hovedet. Så faktisk det hele skal væk. Ad. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke sluge et helt æg. Gør sådan her. Ej, jeg tager lige kæft. Hurtigt. Jeg er klar. Slug den. Slug. Okay. Slug til det. Nej. Jeg ser. Læg lige hovedet over det der. Nej, du skal gøre det hårdere, ikke? Skal se ægget der? Du skal gøre det hårdt. Fordi... hvorfor gør du det så hårdt? Hvorfor skal du basere det i mit hoved? Fordi det er sundt, fordi hår, vitaminer, mineraler, oxygen... Please, spørgsmålstegn, hvis jeg får hundemad og kattemad, ikke? Jeg fik et spørgsmålstegn, og på alt jeg fik spørgsmålstegn, kig. Nej... På alt jeg fik spørgsmålstegn, på alt jeg fik hårdt. Jeg kan lige se hurtigt spørgsmålstegn op. Det er det, jeg kommer til at høre mine strykker, fordi de mener måde. Det er ikke færre. Okay, det er din tur nu. Nu trækker jeg et andet nummer. Jeg har trukket nummer 1. Nummer 1, hvad er det? Og det der skal du snu, ellers skal du have hårdt. Og det tror jeg, det er klamt i klistret, tror jeg. Det er sådan, at jeg ikke har på kyllingen og sådan noget. Okay, hvad skal der med det her? Du skal drikke det. Det hele? Du kan være det hele. Må lukke. Er ikke soja eller sådan noget? Det er soja. Er det? Okay, hvor meget skal jeg drikke? Bare en slur, et shot. Okay. Bare tag du. Jeg holder øje. Nej, jeg vil gerne have det i hovedet sådan noget. Så er den hele i hovedet? Nej, ikke helt. Hvad tror du det er? Er det godt for hovedet? Tag jeg ikke det sukker der, der er mineral og oxygen til hovedet og sådan noget. Så kom, ikke det hele. Luk øjne. Det er sundt. Hvorfor?
Hvad laver du? Det siger det til mig. Der har hun flækket. Hvorfor skal du kaste det her i kommandilæg? Er du mærkelig? Hvad er det her? Hvorfor drypper det sådan her? Det ligner lort. Prøv at se. Jeg fik 9. Nummer 9, det er blot selv. Wow. Jeg skal ikke have noget kanon mad med det noget. Jeg fik nummer 9, og det er noget cheddar. Vil I gerne se mig lave noget cheddar? Kan man lige sådan her. Hold det op. Det er alt for klamt det her. Du tager den. Jeg har ikke taget den. Okay, det næste nummer det er... Nummer 8. Hvad er nummer 8? Der er ikke nummer 8. Det er 6 og 7. Nå? Hvad er det ægget? Nå. Nej, det kan ikke være. Har du fjernet den? Det... Jo. Det er nyt. Okay, nummer 8, det ved jeg ikke lige. Den forsvandt, som vi sagde. Okay, jeg har trukket nummer 2. Hvad er det for noget? Den der paprikafis. Jeg har lort i mit hår. Hvad er det her? Det er sådan noget paprikamix. Ja, lækkert den mums, eller det gør. Kan du have den måske? Jeg er ikke sikker på det. Nå, okay. Ja. Det var bare peberfrugt. Så spis det. Den har en flot farve. Ej, mit hår. Ej, det smager. Hvad smager det af? Hvad smager det af? Du skal spise det jo. Hvad er det her med? Hvad er det i hovedet? Det smager ikke godt. Ja, skulle det smage godt? Det smager lort. Sidste chance. En klump i hovedet, eller? Okay, jeg skal have en klump i hovedet. Okay, giv mig den. Hvorfor? Det er med lidt muddermaske, du dumme. Hvor er det, siger det? Okay, ikke i hovedet! Ikke i hovedet, I could. Jeg vil se. Åh, det svir i ansigtet, og skyld mig. Jeg har lige barberet mig, så det svir. Fuck. 6. Kattemad. Så var det 9. Nej. I could have trukket kattemad. Okay, kan du spise det, eller du har det i ansigtet? Jeg prøver det. Det er sådan en rigtig dejlig lever på steg. Jeg skal prøve ikke fandme ud. Det lugter lort. Kan du gøre det? Spis det. Okay, slap af. Jeg kan ikke. Lad være med overdrivet. Jeg bare lader ikke. Jo, luk sjen. Prøv at luk sjen. Okay, det er ikke så slemt til dig sammen. Jeg svær på alle. Kom nu, gør det, kom nu. Kom med ansigtet. Put ansigtet herovre. Han også valgt, at han gerne vil have kattemad i ansigtet. Okay, jeg kan. Kig på den. Kom nu. Kom nu. Jeg kan ikke. Kom nu, Eikun. I håret. I håret. Ikke ansigtet. Det er ulækkert. Åh, det må helt gøre det med skeen, så. Føj. Au! Ægte diarré i ansigtet. Ej, jeg stinker katten nu, mand. Please, se jeg får et spørgsmålstegn, please. Jeg fik 7. Fuck. Så han træk 7, og det er hundemad. Og lykke. Og du skal lukke tjenten først. Ej, jeg lukker ikke til det. Jeg kan ikke lukke til det, det lugter lort. Det lugter faktisk ikke. Bare det ikke. Jeg spiser det ikke, hold nu, og jeg spiser det. Det lugter ikke på lugt, bare lugt. Jeg gør ikke noget. Det lugter ikke. Kattemad, men jeg kan ikke spise det, føj. Åh, føj. Ikke håret, ikke håret. Jeg kan ikke få det ud af mit hår, da. Jeg tager ikke hånden, siger han. Ikke håret. Skal ikke bade? Nej, håret, nej. I munden. Nej. Det skal smøres ud, siger han. Jeg har lort i ansigtet. Hvorfor brænder det der på det ansigt? Jeg fik 3. Han skal spise. Ananas. Nej, det er ikke ananas. Jo, det er det. Hej. Det er fjolle. Bønner. Hvor er det så ulækkert, mand? Er det gulerødder i? Hvad det her skal du spise. Er det hvad det er? Nå, det er bønner. Nej, det er ikke. Jo, det er. Der er slim i. Men jeg er ikke så meget til bønner. Pludselig er sådan noget gelé-fis i, ikke?
Du skal... Lort. Du skal spise det hele. Du skal spise hele skeen. Jo. Er du klar? Hold op. Ja. Det er nok. Hvad er det? Det sidder fast. Hold så. Det sidder fast. Du fik det hele på. Tror du bare, at du var en mug, så skal du bare skåre lidt eller hvad? Du skal have det hele på, ikke? Helt på det af, mand. Der er to tilbage her, okay? Er vi allerede færdige? Ja. Yeah. Hvad er du fået? Spørgsmålstegn. Hvad er det her for noget? Jeg vil spørge, hvad fik du? Hvad er det her? Helt åbne den. 4. 4? Det er mayonnaise. Se, det her lort. Ej, jeg kan ikke spise det her. Tag med fingeren. Jeg skal have rådet. Og tror du luksus? Du gør mig en helt bøtte. Klamme bønder med slim på. Jeg kan vælge 2 sekunder. Okay, jeg brækker mig, hvis jeg putter det i min mund. 3, 2, 1. Så gør jeg hovedet, jeg er ikke glad. Der er solsikkeolie, vand, eddike, sukker, salt, ikke blubber. Jeg kan ikke. Det er fint, det er klar med video. Kom ud. Ikke hård ansigt, like. Jeg skal tørre det her lort af. Fuck. Men hvad laver du? Min mor kommer og ser, hvordan køkkenet det ser ud, og hun bliver så sur. Hun har sådan en rengøringsangst. Sådan, alt skal være rent hele tiden. Mor, kom! Det er Sina, det er ikke mig. Kom og kigge på mor. Hvad skal det her kan lave, mor? Prøv at kigge på jo, mor! Ja, mor, kig her! Kig! Mor, se hvad jeg ikke har lavet. Mor, kig! Se hvad jeg ikke har lavet med det køkken. De lige kaster ikke. Hvad er de lige kaster ikke? Men hvem kaster ikke til jer? De lige. Hvad er de lige? Hvorfor? Hun ved det ikke. Det er det, der har gjort det. Lad os afslutte videoen. Hun kaster det ikke. Hvorfor hun bliver kastet af lige pludselig? Hvad laver? Hvem skal rydde op her? Nej. Det skal du ikke. Mor, jeg er ikke nogen, der skal i bad. Jeg skal vaske hår først. Ja, men ligeglad. Jeg er ligeglad. De har selv. De skal selv rydde op her. Nej, mor. Jeg har ikke tid. Jeg mener, jeg har ikke tid. Efter bad, du kan godt. Nej, altså gå. Hvor skal du hen? Jeg skal på strået. Kom, nu skal jeg sove, mand. Lad være med at gå på strået. Okay, venner, i hvert fald tusind tak, fordi I har set med i den her video. Jeg håber, I kunne lide, at I så i den her video, og I gerne vil have flere stående her video. Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Hvis den her video får 5.000 likes, så vil jeg filme sådan her video bare med min mor i stedet for. Så skal vi fuck dit køkken. Vi skal lave alt. Nej. Hvis det ikke gør, vanske bølle jeg bare. Hvor er det, du skal ud op for os? Jeg kan ikke gøre det. Jeg skal ikke gøre det. Jo. Nej, har du spurgt mig ikke, jeg sådan det? Mor, det er bare det her. Det er bare mel, mor. Der er ikke noget andet på. Nej, nej, tjoksen. Kom nu, skal I vaske mig hårdt? Nej, ikke. Du siger tjoppe, bare kun der tjoppe bare en bæl. Harry, jeg skal i bad først. Vi ses, venner. Vi ses.